Hej, i denne video der kommer vi ind på, hvordan I nemt kan oprette bogmærker og holde styr på de links, I nu har, og så I nemt kan logge ind i Eduam. Videoen kommer til at handle om, hvordan du gør det i Google Chrome-browseren og Microsoft Edge-browseren. Vi starter med Google Chrome-browseren. Når I åbner jeres Google Chrome-browser, ser den muligvis nogenlunde sådan her ud. Det ser sandsynligvis anderledes ud, fordi jeg har valgt at have bogmærker i forvejen. Hvis ikke I har den her linje markeret fremme, så kan I klikke på de 3 lodrette prikker. Klik bogmærker, og se vis bogmærkelinjen, så vil den komme frem. Når I har bogmærkelinjen vist, er der flere muligheder, I kan gøre. Enten så kan I gå ind, højreklik på bogmærkelinjen, så siger I tilføj side. I giver den et navn. For os til, i det her tilfælde, så det er Dietmar Eduam-siden, så den kommer til at hedde dietmar.eduam.dk, som skal ind i webadressen, og så trykker I igennem. I har sikkert lagt mærke til, at den ikke er kommet frem, og det er simpelthen fordi, jeg har mange andre bogmærker. Den lille pil herude, kan I se, at det har den kommet frem, så hvis jeg klikker på den, så kommer jeg direkte herind, og det er fordi, jeg er logget på i forvejen. Når I til gengæld er inde, hvis I ønsker at gøre det på en anden måde, så er den så nem, at I kan markere URL, adressebaren, og simpelthen bare trække det, der står her, ned på jeres bogmærkelinje, så kommer den frem. I skal dog lige være opmærksom på, at den skal redigeres, fordi at det I trækker ned er det direkte link. Så som I kan se her, så er den kommet ind på eduam.dk/elev/liste. Den vil jo så skulle ændres til dietmar.eduam.dk. Og man kan passende også navngive den samtidig med. For jeres vedkommende vil der ikke skulle stå Dietmar her, der vil jo så stå den kommune I kommer fra. Vi trykker gem, og så kan I se, den er også her. Og bogmærker kan I selv vælge at lokere rundt, så hvis I hellere vil have den til at stå i slutningen, så kommer det til at se sådan ud. Vi går nu over til at vise, hvordan du udfører samme handling, men med Microsoft Edge-browseren i stedet for. Og det er på præcis samme måde. Hvis ikke I har adressebaren, så skal vi lige til at finde den. Den her gang er det så bare 3 vandrette prikker, i stedet for lodrette. Vi starter med at klikke på den. Som I kan se, så ligger der ikke en bogmærker her. Browser er forskellige, og har nødvendigvis ikke det samme udseende. Vi går ind i indstillinger, vi går ind i udseende, og I kan se her, vis favoritlinje, den er sat til aldrig. Den klikker vi til altid. Så kan I se, den kom frem heroppe. Som I kan se, så er der ikke den samme mulighed for at sætte ind, ligesom med Google Chrome-browseren. Så det vi gør i stedet for, det er, at vi simpelthen går ind på den side, vi nu skal ind på. Vi er inde på Dietmar Eduam. Så gør vi tricket med at markere det hele, og så trækker vi den herned. Så kan I se, den er kommet frem. Det kræver selvfølgelig lige, at man redigerer den til at gøre det korrekte. Så vi laver den om til dietmar.eduam.dk. Vi fjerner det sidste efter dk, og vi trykker gem. Så kan vi bruge den fremadrettet. Så hvis jeg åbner en ny fan, klikker på bogmærket, så kommer jeg direkte ind.